sig nu pænt goddag til mig. Sådan en dag som nu den i dag, den skulle man bare have. Har jo flere af, jeg stemmer for, og ja, den er sikker med dig. Pakker vi flag og sang i bordet. Ikke et ord om slæb og slid. 2 nye sædler,